digital post og MitID generelt. Personer, der taler lidt eller intet dansk, og personer, der ikke er i stand til at bruge digitale løsninger i tilstrækkeligt omfang, bør undlade at søge om MitID. Danske statsborgere, der bor i udlandet, og grænsependlere, der arbejder i Danmark, men bor i udlandet, har ikke pligt til at have MitID og den digitale postkasse. Personer, der bor i Danmark eller flytter til Danmark, skal som udgangspunkt altid bruge MitID og den tilhørende digitale postkasse. Dog er der under visse forudsætninger mulighed for at blive fritaget for digital kommunikation via digital post. Du kan få mere at vide om dette i videoen om fritagelse fra digital post. MitID er en digital signatur og efterfølgeren af NemID. MitID er et centralt adgangssystem og kan bruges til at logge ind i personlige selvbetjeningsløsninger på hjemmesider og apps i Danmark. Derudover kan MitID bruges som legitimation, henholdsvis digital signatur. Med MitID får man adgang til de offentlige digitale løsninger, som for eksempel til den personlige skattemappe på skat.dk, til diverse ansøgningsblanketter på borger.dk, eller også til den digitale postkasse og de tilhørende apps. MitID kan også bruges til private formål, f.eks. som adgang til netbanken hos en dansk bank, eller til forsendelser og modtagelse af dokumenter fra privatpersoner, virksomheder, forsikringsselskaber eller arbejdsgiveren. Brugen af MitID som digital signatur er juridisk gyldig i samme omfang som en underskrift i hånden. MitID består af 3 dele. Et brugernavn, valgt af dig selv, må ikke have nogen lighed med CPR-nummeret. En 6-cifret PIN-kode, som du selv vælger, og som skal indtastes i MitID-appen og MitID-appen på en smartphone, henholdsvis tablet eller en kodeviser. MitID-adgangsdata må aldrig blive videregivet til tredjemand og skal opbevares sikkert, således at tredjemand ikke kan få adgang til dem. Desuden bør adgangskoden aldrig noteres. MitID bør kun bruges på enheder og med programmer, der opdateres med jævne mellemrum og som har et opdateret antivirussystem. Ansøger man om MitID, får man også en digital postkasse. Den digitale postkasse, også kendt som e-boks, oprettes automatisk efter ansøgning om MitID. Den digitale postkasse er en personlig postkasse. Så snart den digitale postkasse er tilgængelig, sendes alle breve fra offentlige institutioner og myndigheder, såsom skattemyndighederne, Udbetaling Danmark eller kommunen, udelukkende til den digitale postkasse. Som følge heraf vil du ikke længere modtage brevpost til din bopælsadresse. Den digitale postkasse er tilgængelig via www.borger.dk eller www.e-boks.dk. Næsten samtidig med introduktionen af MitID som afløser for NemID, blev den nye adgang til den digitale postkasse mit.dk indført, som i fremtiden ikke kun skal kunne bruges som digital postkasse, men også tilbyde yderligere funktioner, der skal lette den digitale kommunikation. Begreberne er meget tæt på hinanden, hvilket kan medføre forvirring. Mit.dk kan bruges som supplerende tilgang til digitale skrivelser, ved siden af e-boks og digital post. Mit.dk kan bruges via hjemmesiden www.mit.dk. Digital post, e-boks og mit.dk kan også bruges via de tilsvarende apps. For at få adgang til den digitale postkasse, logger man på med MitID via en af ovennævnte portaler eller den tilhørende app, og får dermed adgang til de digitale skrivelser i indbakken. Alle digitale skrivelser, som modtages i din digitale postkasse, er retsgyldige i samme omfang som breve i papirform. Enhver, der ejer en digital postkasse, er forpligtet til løbende at tjekke den for nye skrivelser og om nødvendigt reagere på dem med det samme. Vær opmærksom på, at frister kan være kortere, da det forventes, at du kan kommunikere digitalt til enhver tid,
og dermed hurtigere med myndighederne, i det der ikke længere er nogen forsendelsestider som ved brevpost. Den digitale postkasse giver dig mulighed for at svare direkte på skrivelser fra myndigheder og andre afsendere og tage kontakt med eller sende dokumenter til myndigheder og andre modtagere. Mange arbejdsgivere vil gerne bruge den digitale postkasse til at fremsende lønsedler eller andre dokumenter relateret til ansættelsesforholdet. Dette er dog ikke et must. Alle breve, der er tilgængelige i digital form, kan i princippet også printes ud og sendes på anden vis. Vær opmærksom på, at du, hvis du forlader det danske arbejdsmarked eller flytter til udlandet fra Danmark, fortsat kan bruge MitID, og at den digitale postkasse stadig er aktiv. Breve kan derfor stadig sendes til dig digitalt. Det anbefales generelt at opbevare en kopi eller en fysisk udskrift af dine dokumenter i digital post, i tilfælde af, at du ikke længere har adgang til din digitale postkasse. Disse dokumenter kan stadig være relevante i løbet af livet, f.eks. i forbindelse med en senere ansøgning om pension. For mere information, besøg MitID's hjemmeside på www.mitid.dk eller vores hjemmeside www.pendlerinfo.org eller kontakt regionskontor og infocenter. Vi vejleder gerne, og det er gratis.